Nu skal I se en film, som vi har lavet. Vi skal nu finde ud af, hvilke værdier og hvilke overbevisninger en amerikaner har. Men I skal huske på, at USA det er jo som sagt kæmpestort. Så det er meget forskelligt, hvordan og hvilke værdier man har i Californien, i Texas og i for eksempel New York. Så det skal I tænke på, når at vi fortæller og viser jer den her film. Det er svært at definere, hvad en amerikaner er, fordi det er så stort som det er, og der er så mange forskelligheder. Men vi vil prøve at give et overblik og give et overordnet omrids af, hvad en amerikaner. Hvad er det? Hvad er det for nogle værdier? Hvad er det for nogle overbevisninger? Hvad er det, de tror på? Og igen, hvordan forstår de ordet frihed? At vi ikke styres af andre, og at vi selv kan vælge, hvad vi vil gøre med vores liv. Frihed betyder, at man selv kan vælge, hvad man vil have på, hvad man vil sige, ingen begrænsninger, og at være i stand til at gøre lige, hvad man vil. Frihed er alles måde at udtrykke sig på, eller måden de lever på, synes jeg. Det er vel sagtens måden folk lever deres liv på. Freedom means to me that you can have the choice for what you want. Frihed betyder for mig, at man selv vælger, hvad man vil gøre, uanset om det er godt eller skidt. Hvis man virkelig ønsker at gøre noget, så skal man gå ud og gøre det. Men det får konsekvenser, fordi ikke alt er, som det bør være. Hvis man nu for eksempel vil gå ud og lave et røveri i en forretning, så kan man gå ud og begå røveriet, men det får konsekvenser. Med frihed følger der visse ting med. There are certain things that come with it. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det, men altså med til dine rettigheder hører også nogle regler. Og når man lever her i USA, så har man mange rettigheder og privilegier, som andre mennesker ikke har. Og konsekvenserne hører med til den frihed og de regler. That come with those freedoms and privileges. Frihed betyder for mig, at man kan vågne om morgenen og vide, at man ikke er tvunget til at gøre noget. Man kan bare gøre det, man har lyst til at gøre. Men hvad betyder demokrati for dem? Lad os lige høre de samme unge mennesker fortælle lidt om, hvordan de forstår og hvordan de oplever demokrati. Demokrati betyder frihed og muligheden for at vælge, hvem man vil have til at lede sit land. Democracy, I'd have to say, I don't know a lot about politics. Demokrati. Jeg må indrømme, at jeg ikke ved meget om politik. Demokrati. Jeg ved ikke engang, hvad det betyder. Alt hvad jeg ved, er, at det er noget, vi lærer om i skolen. Og USA er et demokrati, er det ikke? Og regeringen tager beslutninger, men man har også selv noget at skulle sagt i de beslutninger. Så man stemmer på det, man synes er rigtigt, og i overensstemmelse med ens moral, og med det, man vil have i livet. What you want in life. Jeg ved ikke engang, hvad det betyder. Beklager, jeg ved ikke, hvad det betyder. It's the way people Det er måden, folk lever deres liv på, efter deres behov og inden for et samfund, og det er vel et udtryk for frihed for det enkelte menneske. expression of freedom for each person. Demokrati er for mig, altså, at uanset hvem du er, hvilken farve du har, hvid, sort, gul, det er lige meget, har du frihed til at sige, hvad du vil, og gøre, hvad du har lyst til at gøre, og at du har ret til det. Nu har man spurgt de samme unge mennesker, og man har stillet dem dette spørgsmål: hvilket sted er det mest demokratiske sted i verden? I skal huske på, når I lige ser det her lille klip, at der er mange, der ikke engang har et pas i USA, og der er mange, der ikke har været uden for USA. Det er nok DC, så Washington DC, eller Maryland, hvor hovedstaden ligger. Det må være den mest demokratiske. Probably next to the US, maybe. Ved siden af USA er det nok England og Australien, og så Canada, fordi det virker som om, de har de samme idéer, som vi har.
ideas about things as we do, and I don't know. ved det I'd have to ikke. think. Jeg burde nok sige USA, men jeg er ikke sikker. Jeg har ikke rigtig set andre lande. I think that would be Washington D.C. Jeg synes, at det må være Washington D.C., hvis man kan kalde det et område. Det er nok det mest demokratiske sted, fordi politikken der har meget indflydelse på hele nationen. Og hvis det skulle være en anden stat, ville det nok være New York eller San Francisco. or San Francisco. Det mest demokratiske stat eller land, det må jeg nok sige er USA. Nu har man spurgt, hvordan man tror europæerne opfatter USA. Americans are self-assured. Amerikanere er selvsikre, og de ved, hvad de kan, og de kan måske godt lide at jobbe på mindre lande. Nogle af dem synes nok, de er større og bedre end andre mennesker, og de tror, de kan tryne dem. And they think they can run over them. Probably like every other people in the whole entire world. Sikkert ligesom andre folk i hele verden. Folk har en tendens til at dømme hinanden. Bare på grund af noget, en amerikaner gør, eller på grund af vores voldsstatistik, eller vores selvmordstal, eller vores alkoholforbrug, betyder det ikke, at vi alle sammen lever på den måde. Jeg vil tro, at nogle amerikanere dømmer europæere på den måde også. And I guess some Americans judge Europeans like that too. Landene er lige gode om det. Can be said between countries. They might think it's a pretty nice place to live. Jeg tror, de synes, det kunne være et dejligt sted at bo, hvor de kunne komme og være en familie og bo her et stykke tid. well, I think that most people, not only Europeans, but in the rest of the world, think that Americans are. Jeg tror, at de fleste mennesker, ikke kun europæerne, men hele resten af verden, synes, at amerikanerne er brugte og grove. Og de har god grund til at synes det, fordi de har den slags forudfattede meninger, fordi de ser det i fjernsynet. De der store brugtende amerikanere, der altid vil have deres vilje. Og de har god grund til at tænke sådan, det lyder måske ikke så pænt, men her har vi det sådan, at vi for eksempel synes, at hver eneste mand i London er grim. Og man kan se, hvor det kommer fra, for de har jo Elton John og Prince Charles, som ikke er grimme, men de er heller ikke det smukkeste at se på. Men så har man jo også David Beckham. Er det ikke sådan, det er sådan, han hedder? You know, David Beckham. Is that his name? Beckham. I know his last name is Beckham. Og prins William og Harry, som ser ret godt ud. Altså, de tror, vi er så forfærdelige, men det er vi ikke alle sammen, selvom en del af os kan være det. People, but not all of us are, even though a lot of us can be. Jeg tror, de ser på det på samme måde som os. Tager dagene en af gangen og får det bedst mulige ud af det. Nu har de spurgt den her pige om, hvordan at de opfatter os europæere. I actually, since I have been to a lot of places in Europe, Jeg har jo været en masse steder i Europa, så jeg synes, at de på en måde er en del bedre end folk i Amerika. For her i Amerika har vi den indstilling, at vi er bedre end alle andre, hvilket slet ikke passer. I andre lande tror jeg, man lærer at respektere andre mennesker, hvorimod her siger man sådan, vi er den bedste nation i verden. Vi har opfundet de bedste ting i livet, som hamburgers og hotdogs og alt sådan noget. you know, you're just like, we are the best nation on earth. We've invented, you know, the best things in life, like hamburgers and hot dogs and, you know, all that kind of stuff. Men i virkeligheden, så er det, der virkelig betyder noget som høflighed, det har vi ikke sådan som i Europa, hvor det er meget mere almindeligt. It seems to be a lot more of a common theme. De virker som meget rare mennesker. I think Europeans. Jeg tror, at europæerne er ligesom alle andre. De er mennesker, og de prøver bare at leve efter deres egen kultur og deres egen livsstil. Ligesom amerikanerne lever deres amerikanske livsstil, lever europæerne deres. European ways of life. I think Jeg har ikke talt med ret mange eller noget, men den almindelige opfattelse er, at de er rare mennesker. Nu har man spurgt dem, hvilket land de synes er den største trussel mod fred i verden. Og her er der svar. That would probably be Iraq. Jeg vil tro, at det må være Irak på grund af vores krig og på grund af terrorismen, der breder sig i hele verden. Vi ved meget lidt om Irak lige nu, og jeg vil tro, at det er fordi
to Vi watch. troede aldrig, at vi ville blive truet før 11. september. Og det gjorde et stort indtryk på os. It was a big impact on us. The largest state or country. That's the biggest. Det land, der er den største trussel, mener jeg, er Nordkorea. På grund af alle de der atomvåben, de har. Nuclear weapons that they have. Probably New York. Det er nok New York. Jo, altså, jeg har hørt, de har en masse bander og overfald og sådan noget, så jeg tror, det må være den største trussel. Probably terrorism. I don't know, because we're just not getting along. I know that sounds so cliche. Det er nok terrorismen, Oh, eller bare det, at man ikke kan finde ud af det sammen. it's not gonna Jeg ved godt, det lyder klichéagtigt at sige, at jeg bare vil have fred i verden. Men vi får det aldrig, med mindre folk kan blive enige på et vist plan om tingene. Der er folk, der bare ikke vil gå med til, hvad resten af verden siger, fordi de selv vil styre den. Tag nu Osama bin Laden for eksempel. Han kan ikke lide USA, fordi han har hørt alt det her grimme om os. Som for eksempel er vi nogle forfærdelige mennesker. Så han vil gøre alt, hvad han kan for at ødelægge vores måde at leve på. Det er den største trussel, at folk ikke kan enes og ikke samarbejde og forstå hinandens synspunkt. not being cooperative with each other and seeing other people's point of view. I'm not sure. Everyone has their own opinion. Jeg er ikke sikker. Alle har deres egen mening. Jeg kan ikke rigtig svare på det, for jeg er ikke sikker. Nu skal vi se lidt fra Nevada i byen Reno. Vi skal se lidt, hvordan en dame ved navn Annette bor derovre. Hun er en dansker, men hun flyttede derover i 1983 og har 2 børn. Den ene er født i Danmark og er derfor dansk statsborger, men er også amerikansk statsborger. Og den anden er født over i USA og er amerikansk statsborger. Hej, jeg hedder Annette, og vi bor i Reno, Nevada. Der er et billede af vores hus. Hvad hedder gaden? Der er en brandstation dernede for enden. Prøv specielt at lægge mærke til de her lange veje, bjergene i baggrunden. Vi har boet her i omkring 20-21 år. Og vi kan se med bjerge i baggrunden. Vi har bjerge herovre til den anden side, hvor vi kan se sne faktisk næsten hele året. Nu skal vi med i parken, og hun passer hendes barnebarn, der hedder Zoe. I dag er det lørdag, og jeg passer Zoe. Så en af hendes bedste ting ved er at gå i parken. Så her er vi hunderne. I baggrunden der kan I se nogle af vores sommertæller på vores køkken. Det er begyndelsen af marts, og det er rigtig dejligt vejr. Se bjergene ude i baggrunden. Vi bor herovre, så der omkring det er godt lide os. Her så bagved herovre er baseballfield. Fodbold, soccer. Nu skal vi se lidt fra deres baghave af. Vi har omkring 2900 kvadratmeter rum. Der er en del græs, der skal slås. Selvom da vi flyttede ind, vi tog det meste af det ud. Der er ikke meget vand her. Vi får omkring 10 centimeter regn om året. Og vi har langt over 300 solskinsdage om året. Dejligt. Om sommeren bliver der omkring 40 grader varme. Om vinteren kommer det ret godt frisk og tit sne. Vi har desværre ikke haft ret meget sne i år, så det kommer vi til at mærke her til sommer. Her har vi så billedet af vores forhave. Det var så en lille film om, hvordan at man kan leve og bo i Amerika, og hvordan nogle unge mennesker ser sig selv som amerikaner og har svaret på nogle forskellige spørgsmål.